Et demokratisk samfund blev for første gang etableret i Frankrig efter den franske revolution i 1799. Demokrati er et latinsk begreb, der opstod i Grækenland, og det betyder folkestyre. Demokrati er den mest udbredte og anerkendte styreform i den vestlige verden, og der kæmpes netop nu for at sprede den til andre verdensdele. Lerum Gymnasium er et udadtil moderne og demokratisk gymnasium, men bag facaden gemmer sig en uhyggelig sandhed. Lerum er et sprudlende ungt fællesskab på toppen af Danmark. NAG repræsenterer Danmarks elite inden for uddannelse og sport. Det er et sted, hvor alle er ligestillede. Eller er det? For lettere at kontrollere eleverne har Preben etableret et hierarkisk styre med sig selv og skoleledelsen på toppen. I anden række finder vi lærerne, som udfører Prebens befalinger. I tredje række findes elevrådet, der egentlig ikke har nogen beføjelser, men har ret til at komme med forslag. Hver tirsdag eftermiddag samles størstedelen af NAG's elever i Agoraen, hvor de bliver informeret om de forskellige aktiviteter, der vil blive afholdt i ugens løb. Desuden samles alle eleverne 2 gange årligt for at stemme ved håndsoprejsning om vigtige banebrydende ændringer, der vil have stor indflydelse på deres hverdag. Preben har installeret overvågningssystemer over hele Lerum. Eleverne bliver således overvåget i alle de timer, de tilbringer på gymnasiet. Preben hævder, at det er for vores egen beskyttelse, og det tror de fleste også på. Synes du, at der er demokrati på Lerum Gymnasium? Ja. Ja. Selvom Preben har indført strenge regler for, hvor det er til at ryge, findes der stadig på Lerum Gymnasium rebeller, der bekæmper Prebens tyranni. Preben Bruun har regeret Lerum med hård hånd i alt for lang tid. 2012 er året, hvor vi slår tilbage. Bruun 2012